Jeg filmer Vikingenet. Og det bliver ikke den hele. Prøv lige at se Jerrys hår. Jeg har set det. Ja, det. Til at træffe nogle meget svære valg. Så må knippe os ud. Nej, det var nemt nok. Nej, det jeg kæmpede med var, hvordan jeg skulle vise, hvem der havde været instruktør. Så kom det pludselig. Denne video var instrueret af mig. Rudi Gillespie. Og vi ser kun 5 minutter ind. Eller 4. 3 minutter filmer vi. Det vil sige 1 minut mere. Der kommer Jack. Hey, yo Jack, har du set videoen? Ja, det har jeg. Og jeg er ikke den eneste. Siden den kom ud, har jeg fået en gratis tur på skydelæserbanen. Jeg er med i skoleprogrammet med cheerleaderne. Og slagteren får opgaver den her pose med frisk. Den snupper jeg. Lille frøken Lex her elsker Bob Spæk. Hey Jack, jeg har et par interesserede kunder her, der godt vil se din video. Og den er ny. Hvis Rudi ikke vil have os med i videoen, laver vi en selv. Med lidt kreativitet og filmtricks, kan vi se lige så godt ud som Jack. Jeg har ikke brug for nogen fornemme filmtricks. Jeg er den ægte vare. Og vi rykker lige lidt. Så ramte hun lige sig selv i hovedet. Det var meget på den. Det kan jeg vist godt give den ret i. Der var Jack. Eller Leo. Og I må altså gerne se de her videoer. Matteo. Det er vist helt op til 4. Ja, det er episode 4. Og Eddie han er ikke med. Det var kun i etteren. Det var den video. Hvis I godt kunne lide den, så må I gerne smide et lille bitte like. Og det vil jeg blive meget glad for. Hej hej.